Hej Annie. Vi har en hilsen til dig herude fra Camp BU, og vi ved godt, at når man har fået hjernerystelse, så må man ikke se fjernsyn. Så der er intet at se i denne her video. Intet. Vi vil bare sige, eller jeg vil sige, at jeg savner dig, og jeg håber, du bliver rigtig frisk. Jeg bliver rigtig bekymret for dig. Jeg savner dig, fordi du har fantastisk energi og godt humør. Og jeg ved, at jeg ikke må sige ret meget, fordi så tager jeg alt det, alle de andre vil sige. Men jeg synes, du er smaskdejlig. Og det synes vi også, Morten og jeg. Ja. Og vi savner din rolighed og din fantastiske vilje til at springe ind i tingene. Og så savner vi bare den måde, du ser ud på, og den måde, du er på, og dit smil. Vi savner dig bare. Annie, du er hammerlækker. Det skal du bare vide. Vi savner dig simpelthen så meget. Kom tilbage til os. Det er ikke det samme uden dig, Annie. Din glædesmil og din humor. Og jeg glemmer ikke, da du lå op på gulvet, og jeg holdt på dit hoved. Og du lå og sagde, at det var egentlig måske meget godt, du havde slået dit hoved. Det tænker du nok ikke nu. Jeg håber, du bliver rask hurtigt og kommer tilbage til os. Hej, Annie. Eva holder også Nikolajs hoved. Annie Hansen, we miss you. Altså, jeg savner dig ikke så meget, for jeg har for travlt, for du er jo efterladt også med hele programmet. Men det taler vi om senere. Men jeg synes, du er flink. Og har et sødt smil. Ja, især en sød kæreste. Og du er også... Han hammer lækker. Og du er rigtig dejlig, og jeg er rigtig glad for, at jeg fik lov at opleve dig. Sådan som jeg tror, du nok er, når du er rigtig, rigtig fuld. Rask. Fordi, og fuld? Ja, fuld. det var rigtig fedt at se, at jeg ikke er den eneste, der nogensinde, at nogle gange også snakker sådan, og har det sådan. På pikken. Okay, Annie, Love you. Ja, der er faktisk én ting at se på videoen, så nu må du godt lige kigge med. Er du klar? Bare kig lige så stille. Det var væggen, der fik tæsk. Kan du have det rigtig godt? Moin. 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 Hej, også mig. Hej. Hej.